Sådan der. Hola. Rosé kugler. Værsgo. Hej, og velkommen til Gourmetbutikken. Sommeren er tilbage, og derfor tænkte vi, I har brug for lidt inspiration til en lækker sommerdrink. Og til det, der skal vi lave en rosé kugler. Og vi skal starte med at have lidt is i. Og dernæst skal vi have en chat vodka. Og i dagens anledning, der bruger jeg bare et shotsglas. Det svarer cirka til 3-4 cl. Så er turen kommet til en rosé, og vi har valgt en Pinot Noir i dagens anledning. Frisk og sød og dejlig. Sådan der. Og lige til at runde af med, så skal vi også have lidt jordbærsirup i. Og der kan man jo gøre det på sluppen, alt efter om man vil have den sødere. Men vi holder de lige centiliter i dag. Sådan der. Og vi skal selvfølgelig også lige have lidt bobler i. Og her der har vi fået en ny dansk vand hjem. Naturfrisk. Det ser allerede lækkert ud. Sådan der. Og vi skal også have lidt bønd i. Og jordbær. Sådan der. Og skive citron. Og et lille jordbær i toppen. Sådan der. Og sådan der. Hola. Rosé kugler. Værsgo.